Kan du have det godt, Nebo? Må du få masser af mad, nu når du ikke får mad i mange dage. Nebo? Nebo? Hej. Jamen for helvede. Kører du bil? Fame på Ærø. Så er vi på Ærø. Ja. Hvad synes jeg om huset? Det er, der er virkelig langt til loftet. Ja. Det er der. Sofa, hunde, en mere hund, der er taget med. En mere hund, der er taget med. En kat. Så er der badeværelse. Tralala. Og så er der så babyer ikke falder ud herfra, fordi at, ja, de kan jo godt falde ud derfra, men bare babyerne ikke falder ud herfra, så er det jo godt. Det var i hvert fald der, mand. Scheisse. Pas på hovedet. Værelse. Værelse, flotte gardiner og flot udsigt. Kræftet med dem, der har lavet det her hus og dværge. Så jeg også fået en babystol. Hold da kæft, mand. Det er en ny dag her på Ærø. Og nu skal vi se udefra. Nej, der er fint. Det er jo fedt. Nu skal I se, hvor moderne det her hus er. Skal I virkelig se. Two hours later. Det bliver ikke i dag. Kom så, vis du kan. Jeg kan ikke. Bare det bedste. Hvorfor er den? Nu bliver det.
2,000 years later. Kan man bruge alt vandet i den her? One eternity later. Okay, kom. Ja. Ja. Yay. Hvad har du at sige folk, de synes, du er så? De synes, du fylder det hele. Hvad har du at sige til dit forsvar? Hvad har du at sige? Kan du så ikke få en slap? Kæft, der er flot, barn. Det lyder som om, jeg sagde barn. Hvornår er vi der? Jeg er på vej til dig. Der er en, der ved. Og så siger du også, at du kan være ude til hovedet. Så er vi fandme ved stranden, du. Nej, det vidste jeg slet ikke. Så skal I ud og sappe alle sammen. Er man kraftedeme ude i den danske natur? Fuck. Skal vi til Ærøskøbing og kan videre Frederikke ligger død et eller andet sted. Vi er ude og køre til Ærøskøbing. Ærøskøbing. Vi har været i byen, den ærøske by, Hagebøsse. Se den lille søø der. Så er vi på vej. Hvor er vi på vej her? Så er vi tilbage på hotellet. Og jeg har været i Ærøskøbing. Og jeg har simpelthen købt en lille souvenir. Et ærøsk flag. Den er jeg glad for. Hey, der skal jeg til Marstal. Marstal. Ja. Det var godt. Hej, Sarah. Det er den modsatte vej. Vi skal ikke ind i huset igen. Vi skal ud af det. Sille, det er værd med at opføre dig som en sindssyg hest. Du skal ud og opleve noget. Sille. Du skal også ud og opleve noget. Okay. Du er dårlig ånden. Der er godt nok meget plads med alle de hunde her i bilen. Er Kajsa rykket herop? Det er... Det er ikke helt let. Det er det altså ikke. Au. For en køretur. Au. Hvad synes I om Marstal?
Hvad fanden er det? Ja, det er den by, vi er i. Nå, jeg synes, det er en by. Okay, hvad synes du, Victoria? Ja, nu må vi også, det må gerne blive i dag. Hvad synes du så? Hvad synes du, Kajsa? Nu synes du, var fornøjet. Halløj. Hey, kan I skrive? Sille står om på Victoria. Ja. Øj, det er flot, det her. Æretur. Au! Nu er æreturen slut. Det er dit lortehus, fordi at for dem, der er i hovedet hele tiden. Vi er på vej hjem. Hvad har jeg at sige? Jeg har at sige, at Sille er sød. Hvad har du at sige, Sille? Og det første, jeg har at sige, det er, hvornår er vi der? Ja, hvad har du at sige? Hvordan synes du, det har været, Victoria? Fint, men jeg vil også gerne hjem. Ej, der regner. Sille hygger. Hvad? Sille hygger. Rødgik. Ærø. Farvel, Ærø. På gensyn. Det må du overleve. Yay!